Hvor utroligt det måske kan lyde, så skal vi nu høre et stykke musik, som er 150 år ældre end instrumentet her. Det kom så af, at jeg ved, efter en koncert en gang, der var der en dame, der kom hen til mig og spurgte, kunne de ikke spille Albinonis Adagio? Og jeg tænkte, stakkels kvinde, ja, hun tænker åbenbart ikke på, at da Albinoni levede i Italien, der var der endnu over 100 år til instrumentet blev opfundet. Men jeg gik og tænkte over det, og så tænkte jeg, at det kunne da egentlig godt klinge smukt for et instrument. Så jeg gik i de nodebutikker, der fandtes dengang, og den eksisterede ikke for klaver. Nu ligger det jo sådan, at jeg kommer fra Vendsyssel, og der er vi jo vant til, at hvis vi ikke kan få andre til at lave det, så må vi lave det selv. Så jeg lavede altså en transkription selv af Albinonis Adagio, og den har jeg egentlig haft meget glæde af at spille, og ganske vist er den meget bedrøvelig. Og jeg husker første gang, jeg spillede den offentligt, det var i Grindstedegnen. Der kom der en dame i sin bedste alder op og sagde, Dalsgaard, spiller de nogensinde til begravelser? Og jeg sagde, jo, jeg har gjort det. Vil du gøre det igen? Ja, det kommer an på, hvornår skulle det være. Forhåbentlig ikke forløbigt. Og en gang imellem, sådan, når jeg går sådan og mine egne tanker, så kommer jeg til at tænke på, hvor livet dog er dejligt og langt og vidunderfuldt. For hun har ikke ringet endnu. Men her hører vi altså Albinonis berømte Adagio.